Og så er det et spørgsmål, der også har været på mange slæber, er, hvorfor et ærkedansk navn som Nephew er så højt på plakaten, som de er. Og om hvad overvejelser og planer omkring det her. Jamen, det, jamen nogle gange er det sådan, at så må man jo simpelthen sige, det er jo en kendsgerning, at da de spillede sidst, så var der simpelthen så mange mennesker. Og så vi tænkte nemlig, kan et dansk navn, selvom de er scenevante, og selvom de er store i Danmark, kan de bære en så stor festival som os, da de spillede der i 07. Og det var bare, altså, det var en kæmpe succes, og folk var meget begejstrede. Vi fik mange henvendelser, og vi har fået mange ønsker på, at de skulle komme tilbage og lave noget. Så det har nærmest ved at være sådan, og det er jo, det, har de lyst til at komme tilbage, for det er svært at komme efter så stor en succes, som det var. Men de er så erfarne, og de har ikke, altså, de vil jo gerne også lave et interessant show, så de skal nok komme og vise Roskilde publikummet, at det er de værd. Så jeg er helt sikker på, at det kan de sagtens klare. Vil de så prøve at overgå? Det tror jeg, men jeg ved ikke hvordan. De er også sådan i ude, ja, det er det. Og så kan man sige, de er jo også i mellemtiden vokset meget, fordi den DVD og Roskilde blev koblet der i julen, da de så kom med den et halvt år efter, de har spillet Roskilde, da den ligesom kom ud. Så er der jo rigtig mange, som ikke var til stede, som har haft det der sus af, at de var der, og nu kommer LOC på scenen, og man kan mærke, hvordan man skulle have været der, men ikke var der. Så det tror jeg bliver rigtig fint. Var den sådan en konkret grund til, at I ikke kunne få fat i Rage Against the Machine i år? Ja, det begynder at ligne lidt en forbandelse. Det hele sidste år skulle have de hjem og føde 14 dage før og komme tilbage i ugen efter. Og, men det var simpelthen sådan, at bands arbejder jo med, at de giver sådan en periode til agenten og siger, at de her 6 uger eller de her 2 uger må du lave koncerter, så skal vi videre til et nyt område. Det hedder et vindue. Det vindue har vi fået åbnet. Og her der vidste jeg det sidste, de skulle lave. Det har vi vidst rigtig længe, at det sidste, de skulle lave, det var download i England der den 12. juni, tror jeg. Så der er ligesom 3 uger før, at de tager hjem. Og 3 uger at lade et band blive for at lave et show, det kan være rigtig svært. Især når det er et travlt band, som har ret mange, der også vil se dem i USA. Så det blev heller ikke i år. Men så har vi jo stadig nogle gode forslag til næste år også. Hvis, det, ja, det må jo lykkes igen en gang. Ja. Og der er jo også blevet, i hvert fald i øjeblikket, meget opmærksomhed omkring en gruppe på Facebook, i hvert fald hvor der er over 4.000 medlemmer i, der prøver at få Red Warszawa til at komme, som har sagt, i hvert fald selv udtalt, at de vil spille for ingenting, og der er mange, der gerne vil se dem, men hvorfor de ikke kommer? Jamen, det er, fordi der er så mange, og der er så mange gode danske bands, og der er så mange, som er kreative og initiativrige, og har og de er absolut et af dem, som har lavet mange sjove forsøg for at komme til at spille, og de har jo også spillet, og de er uden tvivl et fantastisk liveband. Jeg synes selv, det er altid en stor fest at komme til en Red Warszawa-koncert. Men der var ikke plads til dem alle, og så er det sådan. Og et andet spørgsmål også, kommer der en natkoncert om torsdagen igen i år, eller var det sådan lidt one-off sidste år? Det var lidt tænkt, fordi det var så fantastisk, så det var lidt tænkt, at det skulle være. Det var det, vi gjorde i 2009. Ikke at vi ikke kunne finde på at gøre det igen, men det skulle ikke ligesom. Vi har det med meget hurtigt at få traditioner, noget vi skal gøre. Så indtil videre har vi sagt, det var ligesom det, vi gjorde. Så der kommer ikke nogen nattefest på Orange. Det kan godt være, der kommer en eller anden begivenhed i løbet, altså torsdag nat et andet sted, som er musikrelateret. Men der bliver ikke sådan en den store samlende fest. Det var ligesom sidste år. Og måske næste år, eller om 3 år, eller sådan noget. Den anden ting er også, at Trentemøller er så, altså, han er så stor, og han er så interesseret i at lege, så hele det setup, det ville være meget svært at komme efter. Det var meget, meget smukt, og det var en fantastisk oplevelse for mange. Så det får lige lov at stå lidt, som sådan lidt. Det var 2009, så ser vi, hvornår vi får den rigtige idé til at lave noget andet. Orange scene jo har sådan en lidt atypisk form af, at den er lidt. Den er lavere, og den er krummer sådan ned bag til, om det har skabt problemer med i forhold til nogle bands sceneopsætning. Nej, men det er faktisk det er meget interessant, at I også er opmærksom på sådan noget, fordi det er sådan lidt sådan noget fagsnak egentlig, som er sådan nogle af de der ting, som kan skabe ret mange problemer, eller vi kan komme til at bruge mange timer på. Fordi bands jo rigtig gerne og mere vil komme med en stor produktion. Store skærme, store og alt muligt lys, som er helt vildt fantastisk designet. Og der er vores scene lidt lille. Og udover den er lille, så har den sådan den der rundbue. Den er ikke som nogle mange festivaler, har sådan nogle meget kassede scener, som er bygget af stilas. Og stilas har mange punkter, man kan hænge ting op. Og det er sådan helt, det er sådan noget for produktionen, at
Det er meget nemmere for et band at få deres produktion passet ind på en stor firkantet scene med en masse af de der flyvepunkter. Og det har vi ikke, så det er ikke sådan, at der er nogen band, som har takket nej. Men det er helt klart, at det er en stor udfordring at med nogle af de meget store produktioner få det til at passe. Og hvis især hvis der er to store bands på samme aften, som begge to har produceret, fordi så er det svært at få det ud af en af den her scene. Men indtil videre, så har vi løst det. De fleste synes jo også, at der er noget særligt... Der er noget særligt sådan atmosfære over den her, det er ligesom Roskildes Vartegn, og at historien om, at det har været engang været Rolling Stones' telt, selvom det var den mindre udgave. Det er alt sammen noget, som gør, at bands også godt kan se pointen ved, at det er anderledes. Men det er lidt mere besværligt, og vi bruger nogle gange lidt mere tid på at få det hele, alt isenkrammen til at falde på plads og kunne være der. Også lidt mere personligt, hvordan ser den perfekte Roskilde Festival ud i dine øjne? Jamen, den perfekte Roskilde Festival skal forhåbentlig se forskellig ud fra år til år. Fordi hvis det er den samme hvert år, så bliver vi for forudsigelige. Så jeg synes, den er ret perfekt i år. Jeg synes, vi har fået nogle fantastiske navne på, som jeg ved, at mange er glade for. Men den er kun perfekt, hvis vi sørger for, at udbuddet er meget bredt. Det kan godt være, at der ikke er lige mange repræsenteret på alle niveauer af plakaten, men hvis man kigger på hele den samlede plakat, så skal vi have ramt nogle af de musikgenre, der er mest interessante lige nu, hvor der sker noget, og dem, hvor der er kommet med de nye albums, og dem, som er på turné, og få vist, hvad musikken er, hvis man vil andet end bare at høre almindelig radio og købe det, som alle andre køber. Så på den måde, så skal den være spændende at gå på opdagelse på. Og har du opdaget nogle ændringer i forhold til atmosfæren de sidste 20 år? Jeg synes, der er en kedelig tendens til, at man altid synes, det var bedst, da man selv havde sin første år på festivalen og opdagede det hele. Og det er selvfølgelig også noget fantastisk, når man er ny og får det første gang. Fordi det er jo sådan, wow, hvor er det stort, det åbner sig sådan den her verden. Så der er sådan lidt græsset og grønnere på den anden side med, at der er nogle af veteranerne, der mener, at det var bedre i 90'erne? Det synes jeg lidt. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, det var federe dengang for mig, for der havde tid til det. Nu sidder jeg og arbejder. Men jeg synes, at det er fuldstændig lige så fedt, at folk er lige så... begejstret for musikken, og lige så fuld, eller lige så glade, jeg synes egentlig, at det føler, altså, stemningen er den samme, og så ser man bare lidt anderledes ud, fordi moderne skifter og sådan noget, men ellers, så synes jeg stadig, at festivalen kan det, som den kunne, da jeg kom der første gang, og det er jo mange år siden. Ja, men her til sidst, hvem ser du sig selv frem til at se i år? Jamen det er jo desværre, fordi jeg kommer næsten aldrig til at se noget. I hvert fald det, jeg planlægger, så er der altid lige et eller andet, der kommer på tværs. Så, men det er klart, at man vil selvfølgelig gerne se Gorillaz, fordi deres show er så sjældne, og deres koncept er så meget anderledes. Og andre af de store navne er også fantastiske, og også, at det bliver helt fantastisk at se Den Sorte Skole, fordi det bliver show, der er lavet kun til det, og ikke til noget andet. Så er der masser af ting af de små ting, som jeg synes, at hvis stemningen er til noget metal, så skal jeg nok finde over at høre noget af det. Men jeg ved bare, at jeg næsten aldrig får nogen chance for at komme ud og høre det. Jeg bliver altid så skuffet, fordi at, ej, nu gik tiden, så, og nu er det færdigt igen. Så det vi må se. Ja, men så siger jeg tusind tak for din tid. Selv tak.